Det er med meget stor glæde, at jeg på Trykkefrihedsselskabets vegne kan byde velkommen til Johannes Kryger. Johannes Kryger er født i 1941, og årstallet skal nævnes, fordi jeg for 117. gang konstaterer, at hvis der skal leveres virkelig høj kvalitet inden for diverse forskningsområder, så er det som hovedtendens ældre og gamle hvide mænd, der leverer produktet. Johannes Kryger er doktorskient og tidligere professor ved Institut for Geografi og Geologi. Professoren fungerer nu som professor emeritus ved Institut for Geovidenskab og Naturforvaltning. Med forskningsområdet gletsjere og landskab i samspil med klimaet før og nu. Johannes Kryger er forfatter og medforfatter til en række videnskabelige og populærvidenskabelige artikler og bøger. I 1996 modtog han Det Kongelige Danske Geografiske Selskabs Hans Egede-medalje for sin forskning i det nordatlantiske område. Jeg blev første gang opmærksom på Johannes Kryger i 2016, da han udgav bogen Klimamyten. Og jeg skal love for, at sonden her blev sat ind alle de rigtige steder. Med udsagn såsom, at de dystre forudsigelser om en forestående klimakatastrofe dyrkes som en religion. Såsom, at FN's klimapanel fungerer som det øverste præsteskab og CO2-kvoter som moderne aflad. Bogen var en øjenåbner for mange, og heldigvis så valgte Johannes Kryger ikke at hvile på laurbærrene, men har fortsat sin oplysningsvirksomhed, dels som skribent, dels som foredragsholder. Sidste år udgav Johannes Kryger så denne her bog, 32 myter om klimaet, du ikke skal hoppe på. Læs hvorfor, hvis du tør. Værket er opbygget uhyre pædagogisk, og selvom en forkølet humanist som mig ikke forstår alle tallene og statistikkerne, så forstår jeg så meget, at det er selvindlysende, at Johannes Kryger har fat i den lange ende. Og med de ord vil jeg overlade mikrofonen til dagens taler. Tak for invitationen. Jeg er meget glad for at kunne komme her i dag. Nu har jeg jo cirka 3 kvarter til at rive tæppe væk under 3 årtiers klimahysteri. Det er selvfølgelig en umulig opgave, men jeg vil gøre mit bedste. Er det virkelig sandt? Ja, naturligvis er det sandt. FN's klimapanel, IPCC, siger det. Politikerne siger det, og medierne siger det, og mange interesseorganisationer siger det også. De siger, at vi har en menneskeskabt klimakrise, og den vil føre til en enorm naturkatastrofe, hvis ikke vi gør noget ved det. Og der kan vi jo så sige, holder det vand. Velkommen til virkeligheden. Vi er nødt til at begynde helt forfra, for at se, hvordan opstod klimakrisen. Og nu forestiller vi os, at vi er i 1987-88. Og det, vi skal se på nu, det er den røde kurve her. Den viser det stigende indhold af CO2 i atmosfæren. Vi behøver ikke at gå så meget ind på tallene, hvor stor den er, men vi kan se, at det er en stigende kurve. Den blå kurve derimod, det er den globale temperatur. Og den globale temperatur, den faldt, vi tager udgangspunkt her i 1958, den faldt igennem 50'erne og igennem 70'erne. Og den første internationale klimakonference i 1979, der var hovedtemaet, hvordan kan vi undgå en ny istid? Længere skal vi ikke tilbage. Så skete der jo noget. Lige pludselig så begyndte kurven her at stige. Og så er der jo statistikere, der siger, nå ja, nu er der jo pludselig 2 kurver, der følges ad. Så må vi også der have en naturlig årsagssammenhæng. Det er jo ikke nødvendigvis sådan.
Så vi når altså frem til 1987. Der kom Brundtland-rapporten i 1987 om vores fælles fremtid, og den pegede jo på nogle af alle de store globale problemer, der kan være, og som vi må ligesom løse i fællesskab. Der blev klimaet også nævnt. Så skete der jo det året efter, i 1988, der var en, der hed James Hansen. Han er ikke dansker, jeg vil sige heldigvis. Han er amerikaner, og han holdt en tale til den amerikanske kongres, og han viste nogle scenarier, som han havde fremstillet i sin forholdsvis primitive computer. De var jo ikke så store dengang. Og der viste det sig med tre scenarier, alt efter hvor meget CO2 man blev ved at putte ind i atmosfæren. Scenarie 3, det gik ud på, at hvis vi stoppede år 2000 med at komme endnu mere CO2 ind fra menneskets side ind i atmosfæren, så ville klimaet, det ville sådan være dæmpet. Det viser sig i dag, hvor vi jo kan se tallene længere frem her, at det er den situation, vi har i dag. Så det vil sige, at selvom CO2-indholdet er steget i dag, så viser det sig rent faktisk, at vi har et temperaturscenarie, som om vi efter år 2000 ikke havde puttet mere CO2 ind i atmosfæren. Nå, men se, James Hansen og så en, der hedder Moy Strong, som vi skal se på om lidt, de blev enige om, at man måtte skabe en klimakrise i virkeligheden. Man fik oprettet, Moy Strong var jo formand for FN's miljøprojekt, som var begyndt i 1973, og så Verdens Meteorologiske Organisation. Det blev grundlaget for, at FN oprettede IPCC. Men vi skal lige se lidt på ham her, Moy Strong. Det er den nydelige mand, vi ser heroppe. Det er Moy Strong. Han var mange milliardær. Og, hold jer fast, socialist. Han havde den utopiske idé, som jo var meget smuk jo i virkeligheden, at alle jordens ressourcer tilhører naturligvis menneskeheden, og skulle derfor fordeles jævnt. Det vil sige, på det tidspunkt måtte man jo så kræve, at rige lande gav til fattige lande. Det var svært at få politikerne med til det. Hvad gør man så? Man må skabe noget, hvor alle er i samme båd. Rig som fattig, ung som gammel. Og det var James Hansen, der havde lavet de der scenarier. Han var jo en, man kunne hive ind på arenaen. Og Moy Strong havde pengene til det. Så James Hansen og hans forskningsgruppe, de arbejdede videre omkring de ting, og så fik man jo på den måde grundlagt IPCC. Se, IPCC's formål, det var, eller er, at redegøre for de klimaforandringer, som direkte eller indirekte skyldes menneskets aktivitet. Hvis ikke man kan bevise, at det skyldes menneskets aktivitet, så må man jo nedlægge IPCC. Og hvis man sidder der, ønsker man det jo ikke nedlagt. Se, IPCC udfører jo ikke selv forskning. Og det er jo ganske interessant. Så det vil sige, at man går ud, man har nogle forskere, fremtrædende klimaforskere, der sidder i spidsen for panelet, og så går man, ser man, og så nedsætter man jo undergrupper osv. Og så ser man på, hvad eksisterer der af litteratur, videnskabelig litteratur inden for det her emne. Og der tager man så ud de artikler, som netop er med til tilsyneladende at dokumentere, at menneskets aktivitet påvirker klimaet i en meget uheldig grad. Se, Bert Bolin, som blev den første præsident eller formand for IPCC, svensk klimaforsker, ikke tilfældigt, at det blev ham. Han havde nemlig i 1970'erne peget på CO2 som en uheldig ting. Vi skulle ikke fra industriens side putte mere CO2 i atmosfæren. Nej, det var meget bedre for atomkraft. Så han var egentlig den, der fik politikerne til at sige ja til Barsebæk. Og han var jo sådan helt rigtig til det her. Se, han sagde, at IPCC er jo en mellemstatslig organisation. Den ligger jo i FN's regi. Det er en mellemstatslig organisation, og da den er det, så har politikerne mandat til at påvirke, hvad der skal stå i IPCC-rapporternes sammendrag sommerlig for policymakers.
Det er meget vigtigt. Jeg var på DMI, de kaldte mig ind til et møde, da jeg havde udgivet bogen, og så ville de jo godt sådan diskutere nogle af de her ting med mig. Og det var en formiddag kl. 10, og jeg var ved øjenlæge, og var noget forsinket, så jeg ringede til dem og sagde, jeg er ved øjenlægen, jeg kommer, kan først være frem 10:30. Jeg kom frem 10:30, og så siger de, nå, er der noget galt med øjnene? Nej, det er der ikke, men jeg troede det, fordi jeg var ikke i stand til at se klimakrisen. De sagde og indrømmede blankt DMI, at Summary for Policymakers, som læses af beslutningstagere og medierne, de går jo ikke ind i de videnskabelige artikler, de ser disse, dette sammendrag, at det er et politisk produkt. Punktum. Og det skal man tænke på. Se, så kom Rio-konventionen i 1992, og det var jo 154 lande, der skrev under på den, og det dokumenterer jo netop, at det er en mellemstatslig organisation, det her. CO2 er den store synder. Man ser tit i kriminalroman eller film der, at så udpeger man Jensen som morder, ikke? Og så kommer der en af de andre betjente og siger, ej, jeg tror, der er et bevismateriale, der viser, at det er Hansen, der er morderen. Nej, det er Jensen, der er morderen. Og det kører meget, meget længe, indtil man til sidst må overgive sig. Og sådan er det også med klimaet. Det der er jo alt for tidligt at komme med en sådan beslutning. Andre forskningssynspunkter, blandt andet fra den danske delegation, de blev direkte afvist. Og det er noget med solaktivitet og kosmisk stråling og den slags ting, som viser sig faktisk at være den afgørende faktor i det her. Solens aktivitet også, selvfølgelig. Så det der, det er trist at se. Nå, vi når frem. Den første rapport fra IPCC i 1990, der kunne man ikke rigtig dokumentere, at mennesket havde en indflydelse på klimaet. Det var jo ikke så godt. Nå, vi når frem til anden rapport, og det er 1995. Og der skulle jo skrives kapitel 8 om årsagerne til klimaændringer. Og der meldte sig på banen den unge Benjamin Sanders. Og han gik i gang med at skrive kapitel 8 og samle ting ind til kapitel 8, blandt andet Timothy Barnetts forskningsresultater, som sagde, det er vanskeligt at påstå, at mennesket har sat et fingeraftryk på klimaet. Lad dette være en advarsel til dem, som påstår, at der kan ses en menneskeskabt effekt i de observerede klimadata. Det satte han ind i rapporten, men det var jo kun et udkast til rapporten. Det kunne Clinton-administrationen ikke tolerere. Der kom et omfattende note, side op og side ned med kommentar til de enkelte linjer osv. Og så rettede man sig ind. Han vendte 180 grader, den gode Benny Sander. Og så skulle han jo holde et foredrag for journalister og ikke fagfolk. Og han viste den figur her. Den figur her, den går fra 1963 til 1988 og viser temperaturstigningen. Jeg har selv puttet CO2 ind her, og man kan jo se, at de følges pænt ad. Det skulle være beviset på, at den globale opvarmning er menneskeskabt. Nå! Der sad en kritiker dernede, der hedder John Christie, en meget fremtrædende atmosfærefysiker. Han sad dernede, så sagde han, det er da egentlig underligt, at Benjamin Sander, han ikke har data med fra før 1963, og vi er i 95, så hvorfor har han ikke dem med fra 1988 til 95? Lad os lige se, hvordan det så ville se ud. Så ville det se sådan ud. Direkte vildledning. Og så kan man sige, det var den knap. Dagen efter i Washington Post, den 1. december 95, delegater fra 75 lande er nået til enighed i Madrid, eksperter enige om, at mennesket har mærkbar indflydelse på klimaet. Så hurtigt går det. Og så i forlængelse, så kommer før den tid, der havde Steffen Schneider, han har udtalt det her. For at fange offentlighedens opmærksomhed,
må vi skabe skrækscenarier, fremføre dramatiske udsagn og lægge mindre vægt på den tvivl, vi kan have om klimaforandringernes årsag. Vi lader den lige stå 5 sekunder. Se, det var jo en gave til medierne, for bad news are good news. Så man kan sige, det er ikke en konspiration, det er bare en udvikling, der næsten helt giver sig selv. Lige til højre ben. Det har skabt et klimahysteri, og det har skabt klimaangst, ikke mindst hos de unge lærere, vil kunne fortælle om det. Og nogen, der slet ikke vil sætte børn i verden, fordi hvad er det for en verden med en ting med en grads opvarmning? Ikke? Det, altså, vi bruger penge på at rejse sydpå for at få flere grads opvarmning. Ikke? Men sådan er det. Så jeg har tænkt på, jeg har faktisk talt med en neurolog om det, at så jeg har skabt en ny diagnose, der hedder prætraumatisk klimastress. Og vi har jo også fået en ny religion, klimatismen. Se, så kommer jo den tredje rapport, 2001. Og det er jo altså sådan, nu må IPCC prøve at vise, at den her opvarmning, vi har her i 90'erne og ind i 2000-tallet, at den er noget særligt. Sådan en har vi ikke haft tidligere. Det er det, de skal prøve at vise. Der kommer de med den kurve her, der går helt fra år 1000, altså mens vi havde vikinger, og så igennem 1600-1700-tallet, 1800-tallet, og frem til den moderne opvarmning. Det er så i 30'erne, 40'erne, den varmetid. Der, og så kommer den helt moderne opvarmning i 90'erne. Og der er det klart, at hvis man sidder med ukritiske briller og ser, tænker man, ja, det er samme noget værre noget, det her. Vi må hen på Rådhuspladsen og demonstrere. Men man så helt bort fra, at der er jo påvist en middelaldervarme og den lille istid, der ligger her med en hel del kulde påvirkninger. Hvad er det, der er galt der? Jo, han baserede kurven, Michael Mann, baserede kurven på børstekoglefyr blandt andet. Og børstekoglefyr, der vokser i bjergene i det vestlige USA, det er meget uheldigt. Der kom allerede en artikel i 1993, der sagde, at man kan absolut ikke bruge den til at se på overringende størrelse, og på den måde ligesom få en indikator på det historiske forløb for temperatur. Det kan man ikke, for den har en dårlig morfologi. Den spalter op, sprækker op i barken, og der hvor den sprækker op, der vokser den pludselig hurtigere osv. Så det kan man slet ikke bruge til noget. Og så er der en anden ting, selve statistikker, de tager sig til hovedet, fordi det her, der er lavet en statistik, at jo længere man kommer væk fra udgangspunktet, jo mere dæmpet bliver svingningerne. På den måde kan man fjerne middelaldervarmen. Og middelaldervarmen, den er jo påvist på alle kontinenter. Det er de røde cirkler, det er de steder, hvor man har kunne påvise det. For 1000 år siden er det her situationen, hvor der var ekstra varmt. Og så har der også været nogle steder, hvor det var ekstra koldt på det de blå klatter. Men middelaldervarmen er påvist på alle kontinenter. Så kommer vi til 2007-rapporten. Det bliver værre og værre. Fordi nu påstår de jo, at netop at temperaturen er steget, den er accelereret. Stigningen er accelereret. Det går altså hurtigere med temperaturstigningen. Hvordan viser man det? Jo, man tager her temperaturkurven, det er den blå. Det er temperaturkurven. Så tager man en gennemsnitslinje, det er den røde, fra den ene ende til den anden. Den ser sådan ud, den har den hældning her. Og så tager man over en lidt kortere periode, den har den hældning. Og en lidt kortere periode, den har den hældning. Og en lidt kortere, den har den hældning. Og med stigende hældning er et udtryk for, at det er tiltaget. Sådan kan man ikke. Man vil dumpe til en statistikeksamen. Det, der er sagen, det er, at man kan sammenligne de 25 år her med de 25-30 år her. Og vi kan se, at i første halvdel af 1900-tallet, der var der en kraftig temperaturstigning der, lige så vel som det var i slutningen af 1900-tallet. Så den der, den går altså ikke. Det er sket i 2 spring, og man kan gå yderligere tilbage her. At der generelt har været en temperaturstigning, det er klart, vi er gået fra den lille istid. Hvis ikke der var sket en temperaturstigning, så havde vi stadig den lille istid. Med alle de udfordringer, det har. Hvis man ser sådan på kulturudviklinger tilbage i tiden, så viser det sig, at det er de varme tider, der skaber store kulturer. Se, hvis vi her skal lave lige en sammenligning.
IPCC opererer med mange modeller, hvor de putter forskellige mængder CO2 ind i modellerne og ser, hvordan det går. Men de putter altid meget ind, uanset om det er meget, meget eller bare meget. Det er det her udtryk for. Det der, den side af det herovre, der er der puttet meget CO2 ind, og den her noget mindre CO2. Den sorte giver gennemsnittet. Men den vifte, den røde vifte, giver, den rummer de forskellige modellers scenarier. Og hvis vi så ser på, hvordan det rent faktisk har udviklet sig. Her er temperaturkurven fra satellitter. Der ser vi her fra 70'erne, slutningen af 70'erne, og så ser vi, det stiger op her. Der har været en temperaturstigning. Det har der været. Alle er enige om, der har været temperaturstigning. Der er ikke noget mærkeligt i det. Og så flader den jo ud, når vi kommer ind i år 2000, ja, der sker faktisk ikke rigtig noget. Og det samme viser jo også observationer fra balloner her. Se, så er der en russer. Det er jo ikke så heldigt nu om dagen. Men altså, der er faktisk en russer, han har taget en af modellerne, og så har han smidt en hel masse CO2 ud. Så får han den her kurve her, der falder rimelig pænt sammen med de faktiske observationer. Så kan man sige, hvorfor griber IPCC så ikke den og siger, jamen ved I hvad, det her sørme er herligt, der nu ser det ud til, at det lykkes. Nej, fordi så har mennesker altså ikke den store indflydelse, man gerne vil have. Nej. Og vi kan jo prøve at se her, i den seneste rapport, i rapporten fra 2013, der står der, at de mest ekstreme scenarier her, det er højst sandsynligt, at det bliver en realitet. I den seneste rapport bliver det nedtonet til ringe sandsynlighed. Men det er dem der omtales mest, og det er dem, der omtales i sommerlig fra policymakers. Mærkeligt. Yes. Så sådan er det. Men alt det, jeg fortæller politikerne også, ikke? Og medierne skriver ikke om det. Og hvad gør man så? Jamen, det kan jo, når virkeligheden ikke rigtig passer til modellerne, altså som seriøs forsker, så vil man sige, så er der noget galt med modellerne. Men her siger man, der er noget galt med virkeligheden. Den må vi sørme justere på. Her kan vi jo se, den målte temperatur i USA fra år 1900 og så frem der til 2014. Der kan vi prøve at se her. Der er vi i varmeperioden i 20'erne og 30'erne. Og det er ikke blevet varmere der i USA på den måde der. Og nu er det så en kilde. Så kan vi jo gå ned og se NOAA, deres justeringer af temperaturen i USA fra perioden 1900 til 1999. Og det her, vi ser her, det er den justerede dataserie, fratrukket den målte. Så kan man jo se, hvor meget der er justeret. Og læg lige mærke til, efter 1970, hvor IPCC siger, at nu har mennesken virkelig en indflydelse på klimaet. Det er jo der, der er lagt til. Prøv at se der. Ud af den temperaturstigning globale, der har været op igennem 1900-tallet, på cirka 0,7-0,8 grad, der er de 0,3. Det er opjustering. Jamen, så kan man jo sagtens sige, at en stor del af den globale opvarmning er menneskeskabt. Gennem justeringer. Vi kan prøve at se, når det drejer sig om det globalt set, her, måned for måned, perioden 1900 og frem til på den anden side af år 2000. De blå, det er de steder, hvor man har nedjusteret målingen. Og de røde, hvor man har opjusteret målingen. Læg lige mærke til, hvor skellet ligger omkring 1970. Ganske interessant. Altså justeringer er jo legale, kan man sige. I det øjeblik, en station for eksempel, man har erfaring med, den har stået i byområdet, nu byen blev udbygger, så har man jo det, der hedder stadklima, hvor man kan sige, at husene, asfalt modtager varme osv. Det er ikke noget med CO2 at gøre, men på en naturlig måde opstår der solvarme, byen bliver varmere, vi varmer husene op og så videre. Og så flytter man stationen ud til en lufthavn, hvor det er mere åbent terræn. Og så er der en periode overlap. Så viser det sig jo, at temperaturen er lavere ude ved lufthavnen. Og det er jo sådan set meget naturligt ud fra den der.
så vil en seriøs forsker vil så sige, jamen så er det de tidligere målte temperaturer i byen, vi skal nedjustere noget. Det gør man ikke, fordi så er det, man er ude på gyngende grund. Man opjusterer lufthavnenes temperatur. Så kommer 2021-rapporten her, den seneste. Der kan vi jo prøve at se her. Det er jo igen den der hockeystav, der gør sig gældende. Nu har de ligesom lyttet lidt til, fordi vi er jo mange, der har sagt, man er nødt til at gå langt tilbage i tid, for at få de rigtige lange naturlige svingninger med. Hvis nu der er svingninger, for eksempel med 1000 års mellemrum, dem får man jo ikke med, hvis man kun kigger på 100 eller 150 år tilbage i tid. Så er det klart, så er det nyt for en, det der sker. Se, så går man altså længere tilbage, men man bruger næsten de samme metoder. Og nogle af dem, der arbejder med det, de udvandrer af den arbejdsgruppe, fordi de kan ikke holde til det. Her ser vi den globale temperatur de seneste 2000 år. Der kan vi se her. Med middelaldervarmen her og den lille istid her. Se, vanddamp er i virkeligheden den vigtigste drivhusgas. Lige inden jeg klappede computeren her i formiddag derhjemme, så ankom der en artikel, og jeg nåede selvfølgelig ikke at læse den igennem, men jeg kunne se abstrakt. Der var man nået frem til, at 91-98% af temperaturændringerne skyldes vanddamp. Og hvordan nu det? Jo, vanddamp er en drivhusgas, men lad os lige se her. Vi får en kortbølget solindstråling til jorden. Den kommer ned, varmer jorden op. Vi får en langbølget varmestråling tilbage til verdensrummet. Men den bliver jo fanget dels af metan, dels af CO2 og vanddamp. Og der skal vi tænke på de sorte bjælker. Det er de dele i bølgelængden. Det er de områder i bølgelængden, hvor for eksempel CO2 er i stand til at absorbere den langbølgede udstråling. Det kan den ikke gøre herovre, det kan heller ikke gøre det der. Og det samme med metan. Så det er jo små områder, hvorimod vanddamp dækker store områder. Så vanddamp er, og det står også på DMI's hjemmeside, men de gør ikke så meget ud af det. Det er den virkelige drivhusgas. Men den arter sig helt, helt anderledes end CO2. Fordi når vanddampen er varmet op på grund af, at den har optaget varmen fra den langbølgede stråling, så drives den jo til værs. Der sker såkaldt konvektion. Den drives til værs. Og deroppe, der afkøles den og omdannes efterhånden til skyer, hvis der er disse skykim, disse små støvkorn, som den kan samles omkring og blive til vanddråber og dermed skyer. Og skyer er afgørende for klimaet. Det er det, der afgør hele klimahistorien. Vi kan prøve at se her. Prøv at lægge mærke til her. Der har vi temperaturen, der går op her. Vi går fra slutningen af 1870'erne, og så går vi jo frem til et stykke ind i 2000-tallet. Der kan vi prøve at se temperaturstigningen op her. Vi har varmeperioden der i 20'erne, 30'erne, og så dykker vi ned og har en kølig periode i 70'erne, 80'erne, og så øges temperaturen, når vi kommer op her til omkring år 2000. Prøv at lægge mærke til solens indstråling. Og hvorfor er solens indstråling ikke så god her? Nej, det er fordi, der er der skyer. Der er der flere skyer. Og det er ikke et spørgsmål om 50% ændring. Det er et spørgsmål om 2-4% ændringer i skyerne. Og det, der spiller en rolle der, det er, hvor mange støvkim kan der dannes? Dannes der nok, og kan de vokse? Og der er det kosmisk stråling, der skaber disse støvkorn, ud over dem, vi selv fører med, og som vinden blæser op. Sahara-støvet for eksempel. Og der kan man sige, at den kosmiske stråling, den er for så vidt ens, for den er bestemt af, hvor vi ligger i Mælkevejen. Der ændrer vi placering, og snart går vi ind i en af spiralerne, hvor der er stor dødstal for stjerner, kan man sige, og nye stjerner skabes. Stor kosmisk stråling. Og så glider man ud og på vej ind i en ny, men i mellemrummet der er der ikke så meget kosmisk stråling. Så der får vi ikke rigtig dannet skyer.
så mange. Kridttiden for eksempel, så bliver den globale temperatur 10-12 grader større end det, den er i dag. Og så det spiller altså en gevaldig rolle, men solens aktivitet, den kan bremse nogle af de kosmiske stråler, så den skruer op og ned på mængden af kosmiske stråler. Så det er dens aktivitet her, der afspejles i de ting her. Se, vi får at vide jo, fordi nu kan man sige, at han står deroppe, han er nok den eneste, der mener sådan der. For der er jo 97% af forskerne er enige om, at den globale opvarmning er menneskeskabt. For det første, så er det kun inden for politik, man kan lave afstemninger. Man kan ikke gøre det inden for videnskab. Den er altid under udarbejdelse. Altid sådan. Men vi kan pege på Cooks artikel fra 2013, som er en af de førende artikler, der har været årsag til den her påstand. Han indhentede cirka små 12.000 abstrakt fra at gå ind i EASY-siden, hvor man kan finde databasen, hvor man kan finde de forskellige videnskabelige artikler. Og der hentede han dem, med, og det var på ordene, nøgleordene, global climate change og global warming. Så fandt han, og så skulle han kigge der, han delte dem op i grupper. Mennesket er årsag til størstedelen af den globale opvarmning. Det er jo det, IPCC siger. Eller mennesket påvirker det globale klima. Det er sådan noget, som jeg siger. Der er en lille påvirkning. Vi ændrer vores arealanvendelser. Regnskov fjernes. Når man tænker på, hvordan der så ud i Danmark, inden vi begyndte at skabe marker og dyrke osv. Og så er der helt uenige. Se, der var 7.000, altså næsten 2/3, 7.900, næsten 2/3 havde ingen konklusion. Dem fjernede man. Det lignede sådan et russisk valg. Så var det jo altså 1/3 tilbage. Og der sagde han, det er 3.896. Så er der lige de der, der er helt uenige, der er 118 der. Jamen, så bliver det 97%. Men så var der en, der sagde, jeg vil godt have lov til at se på de her tal. Jamen, det kunne han ikke komme til. Det var så uheldigt, den der computer, den var brudt sammen. Ja. Så sagde han, jamen altså, jeg kræver at se de der tal. Og så kom tallene langsomt frem. Så viste det sig, at Cook og hans folk der, de havde slået gruppe 1 og 2, altså dem, der er IPCC, hylder den opfattelse. Og så alle os andre. Nogle mener, det kun er 10% indflydelse osv. Det slog han sammen. Så jeg figurerer også der. Når man skilte 1 og 2 ad, så viste det sig, at der var færre end 100 artikler, der kunne støtte punkt 1. Så i virkeligheden kan man vende den om og sige, at der er 97% af forskerne, der er helt uenige med IPCC. Og man gentog analysen blandt amerikanske meteorologer og klimatologer, og der viste sig, at det var stort set 50-50, lidt overvægt til dem, der ikke var enige med IPCC. Og det er jo meget, meget skægt at se, fordi meteorologer, der arbejder med sådan noget til daglig. Men også der var det jo kun et vist, cirka også der en fjerdedel til en tredjedel, der svarede på de udsendte spørgeskemaer. Så sådan er det. Se, i 2014 kom fagbladet Journalisten med et særnummer, klima, om klimaet. Det har aldrig været varmere. Det var overskriften. Og jeg læste den jo igennem, og det var, det var lige før, at jeg aldrig havde haft det varmere. Her er et par titler på artiklerne. Billedet af den totale nedsmeltning. Kan fotografiet vække kampen mod global opvarmning? Og det er altid farligt, det der med et billede, enkelt billede. Altså, det er simpelthen så farligt. Jeg kom kørende en tidlig morgen forbi Sjælsmark kaserne. Der var træer omkring kasernen. Der var en lille åbning, og jeg kunne lige se flagstangen. Flaget var på halv. Jeg kører videre og kurver lidt rundt, og så er der igen lige et vy til flagstangen. Det ser jeg i bagspejlet. Der er flaget på helt.
Så det, jeg har set i det sekund, jeg passerede der først, det var, at de var i gang med at hæve flaget, hejse flaget op. Havde jeg nu taget billedet af det, og gået ned til avisen, så jeg tror, der er en, der er død på Sjælsmark Kaserne. Så meget kan man altså tage fejl. Det er jo ganske interessant også i vidneudsagn i retssager, sådan en sag der. Så var der klimajournalistik fra fronten. Og så var der en journalist, der berettede, jeg sad og ventede på et fly i en lufthavn i San Francisco og læste en ny stor rapport om klimaets tilstand. Jeg fløj rigtig meget på det tidspunkt og indså, at jeg måtte handle på den her ny viden. Rapporten fik mig til at ringe til min kone og bryde ud i gråd. Hele det hæfte der, det opfordrede til mainstream klimajournalistik og klimaaktivisme. Det var i 2014, der var en dag, der udtalte, om ikke man kunne gøre noget mere, end det man gjorde på det tidspunkt der. Vi kan tage en anden af artiklerne her. Bangladesh, en frontlinje for klimaforandringer. Og vi har jo læst om, hvor forfærdeligt det er, det synker og så videre. Noget af det skyldes ganske enkelt, at man har reguleret floderne. Og det vil sige, at der er ikke den erosion i siderne på floderne. Der kommer ikke de sandmasser ned. Tidligere kom ned i deltaet, for det er jo et stort floddelta det her. Men samtidig, og det er der ingen, der kommer med bemærkninger om, der skal man være geolog for at vide det, det er, at vi har jo de her plader, den indiske plade, indisk-australiske plade, der skubber nordpå op mod den eurasiske plade, og det er jo derfor, vi får Himalaya dannet. Og der ligger... Det er en bule op, og der er en bule ned, en såkaldt synklinal og en antiklinal. Og Bangladesh ligger i synklinalen. Så der er en global eller en sænkning af jordskorpen. Så det betyder altså noget, det har man slet ikke med i betragtningerne. Det samme gælder Venedig. Se, den herre der i et udkast til en rapport er en af hovedrapporterne der, der nåede de frem til forskerne. Mange af de mere alvorlige konsekvenser af klimaændringer er i virkeligheden symptomer på dårlig forvaltning og underudvikling. Det budskab, det skulle fjernes. Det kan man ikke have stående, den slags ting. Det har jo ikke noget med CO2 at gøre. Vi ved jo, at klimaet er menneskeskabt, altså opvarmningen. Så den gik altså ikke, og han trak sig fra i 2013, det der var ellers noget til 2013-rapporten, og han forbød, at hans navn kom til at figurere nogen som helst steder i rapporterne. Vores tidligere statsminister, Lars Løkke Rasmus, han var over til delegeremøde i Landbrug og Fødevare, og det var så 7. til 8. november 2018. Og der udtalte han, vis at I også er utålmodige på klodens, børnene og fremtidens vegne. Og det fik mig altså simpelthen op og til skrivepulten, og jeg gik i gang, og jeg skrev en kronik til Landbrugsavisen. De henvendte sig så og sagde, at det var mere spændende at få det som et interview. Så jeg leverede et interview, og nu har jeg gemt sat det der over journalisten der, der er ingen grund til at hænge ham ud, for han gjorde sit bedste. Og jeg fik tilsendt den her side for at godkende interviewet. Men redaktøren, chefredaktøren, vendte tommelfingeren ned. Så den kom ikke i Landbrugsavisen. Så har jo seerne og lytternes repræsentant i Danmarks Radio, redaktør Jesper Termansen, han har jo lavet en analyse af de forskellige indlæg i Danmarks Radio og udsendelser osv. Og han har fundet ud af, hans konklusion er, at dækningen er klimaaktivistisk, og der mangler altså kritiske spørgsmål. Så får vi at vide, at der er flere naturbrande. Og i Information i det vestlige USA udmales klimakrisen med flammeskrift. Nej. Også der. Og det er da rigtigt, det brænder. Det kan man jo godt se. Men vi bør lige se lidt på, hvad det er, der sker. Se, det er helt rigtigt, at i USA, og specielt
i Californien, der er brændt areal der er steget helt gevaldigt. Her er vi fra 1984 og så frem til nærmest i dag. Det er steget. Men selve antallet af brænde er for så vidt ikke steget. Men så skal man jo så lige tænke på, Californien er det næst skovrigeste stat efter Alaska i USA. Og den er i perioden siden 1980, der er befolkningstallet vokset med 63%. Til sammenligning i det øvrige, så er det 44% i USA som helhed. Og i Danmark i samme periode 13%. Og det vil sige, at der er et enormt befolkningspres, og man rykker jo ud i skovområder, rydder steder, og fuldstændig som vi gjorde i yngre stenalder herhjemme, og jernalderen, og der ryger man ud, og det vil sige, at man er i tæt kontakt med det. Og det er bare en, der smider en cigaret, og så videre. Så er der gang i den. Hvis man ser på situationen i Middelhavsområdet, der kan vi se brandareal faldende i samme periode, og antal brænde er faldende. Jeg sad i et forskningsråd i Bruxelles i 90'erne, og vi gav en hel masse penge til forskning, der var knyttet til de problemer her. Og jeg kan sige, at det er også faldet ca. 24-25% på globalt plan antal brænde, naturbrænde. Det får vi ikke at vide, og det er det, jeg mener. Det er fint at fortælle, at nu er der de der naturbrænde i Californien, eller vi har dem i Australien osv., men man kunne godt sige, at det er ikke usædvanligt. Det er ikke usædvanligt. Den, der var for et par år siden i Australien, man havde en i 1896, hvor der kørte tog og hentede folk og kørte dem op i bjergene, for at de kunne komme under køligere forhold. Folk faldt om på gaderne. Fugle faldt ned fra himlen, fra træer osv., og var døde. Så varmt var det. Og det var 1896. Vi får at vide, at Arktis sveder. Her kan vi jo se temperaturen fra år 1900 og så frem til i dag. Og der kan vi se, at der har været en kølig periode, og det er det sydvestlige Grønland. Kølig periode, så en varm periode der i 20'erne og 30'erne. Det var gennemgående varmt. Og så blev det sådan lidt grumset der, så var der en kold periode her i 80'erne osv., og så steg temperaturen igen. Men prøv lige at se, det er kun 2010, der er ekstraordinær. Ellers er de her år jo ikke, adskiller sig jo ikke fra 1920'erne og 30'erne. Det er ekstraordinært. Men hvad står der i pressen? Der står 2001 til 2010 var det varmeste årti i Arktis siden år 1900. Det er en kvart historie, man får ud af det. Og jeg kan fortælle, at siden jeg er gået på pension, så er nogle af dem, jeg har haft som specialstuderende og PhD-studerende osv., de arbejder videre i Grønland og laver gevaldigt flot arbejde der. Og der er en, der hedder Anders Bjørk, og han kan i dag sige, at tilbagesmeltningen i 30'erne, 20'erne og 30'erne ved Grønlands indlandsis var lige så stor som i dag. Det, man skal tænke på, det var, at den lille istid har været den koldeste periode siden slutningen af den store istid for ca. 12.000 år siden. Så gletsjerne rykker langt frem. De er på vej til en normal situation. Og her ser vi den arealvægtede månedlige lufttemperatur i Arktis for perioden 2000 til 2019. Der kan vi se, når vi når frem der til 5-6 stykker, 2005-6 stykker, så er der ikke været nogen temperaturstigning i det arktiske. Det er heller ikke det, vi får at vide. Vi får at vide, at Arktis havis smelter alarmerende. Her har vi havisens udbredelse i Barentshavet, havet mellem Grønland, Norge og Island, fra 1860'erne og så frem til år 2000. Og der kan vi se, der er udsving og en generel tendens, men vi kan også samtidig se, at den er aftagende. Og vi kan jo prøve lige at se en gang, hvis vi tager fra år 2000 og videre frem til i dag, så kan vi se her vintersituationen. Der kan vi se her, at den er ganske svagt aftagende her og hernede. Og for sommerens vedkommende, der er der nærmest ikke nogen forskel på det der og det der. Her, 2012, det var et interessant år. Ej, nogle overskrifter, det skabte, at pludselig var der næsten ikke noget havis der. Vel? Det var en ekstraordinær storm i august måned,
og den brød isen op, og når isen bliver brudt op, havisen, så får den jo en større overflade, så bliver siderne af de tykke flager bliver jo eksponeret. Og samtidig sker der røre i vandet, så det ferskvand fra smeltningen af undersiden, der ligger som film mellem isen og det mere saltrige, den brydes op, så det er saltvand, der får kontakt med isen, og så øges smeltningen. Og hvis vi ser her, så kan vi jo se her, at den blev genskabt, mere end genskabt året efter. Men det stod der ikke noget om. Måske en lille note et sted deromme. Du hede tørre sommer 2018. Ej, for søren. Det var jo helt store demonstrationer og så videre. Man glemmer en ting. Vi kan lige prøve at putte de her ting ind. Prøv at lægge mærke til, at vi befinder os jo i Europa, og det var jo rigtig varmt her. Det her, det er juni måned, det der er maj måned. Grønland havde kulderekord for årstiden. Det glemmer man fuldstændig. Altså, vi lever jo i et isoleret, et regionalt, lokalt klima her. Vi lever ikke i et globalt. Et globalt klima, jeg tror, det er svært at finde en person, der lever i det globale middeltemperatur. Altså, hvis jeg skal ind og købe et jakkesæt, spørger ekspedienten mig jo ikke, skal det være et sæt, der passer, eller skal det være et sæt i den globale middelstørrelse for en mand i din alder? Så altså, det er fuldstændig vanvittigt. Hvad er det, vi ser her? Vi ser noget, der bølger. Det er den polare jetstrøm, der ligger cirka 10 km oppe, og bølger rundt cirka 60 grader i et bredt bælte, 60 grader nord. Der bølger den rundt fra vest mod øst. Der er det ved det, at normalt så ser den noget mere jævn ud. Men hvis der er stort højtryk over Nordpolen, ekstraordinært højtryk over Nordpolen, så, og det højtryk medfører vind fra øst mod vest, altså med uret, så bliver jetstrømmen forvirret. Den ved ikke rigtig, hvad, og så laver den de der store bølger. Og det vil sige, at den trækker varm luft op, og de andre steder kold luft ned. Og det har vi set gentagne gange, fordi vi er inde i en 30-års periode, hvor højtrykket ofte er højere end normalt over Nordpolen. Og så kan man ryge ind i en 30 år, hvor det oftest er lavere end normalt. Og det betyder jo noget for vindretningerne, hvor man ellers har dominerende vestvind, så får man jo mange gange her nordvest og måske lige frem nordvind. Vi får at vide, at flere tropiske orkaner og tornadoer, prøv at se her, det er kategori 1-5, de milde og så de meget barske med mere end 69 meter per sekund. Og der kan vi se, der er ikke nogen stigning i dem. Der kan være nogle store, der ligger her, men der er ikke nogen stigning eller et antal her. Går vi ned til de virkelig hårde fra kategori 3-5, der er heller ikke nogen stigning. Der har oven i købet været en række år, hvor der slet ikke har været nogen. Så man kan ikke der sige, hvis man skal være fair, at der er udtalt stigning. Og vi kan jo prøve at se her, når det gælder tornadoer. Der er direkte et fald i tornadoen. Vi er fra 1950'erne og frem til i dag et fald. Og ham her, han var chef for Nationale Hurricane Center. Og han... Samvittighed kunne ikke rigtig længere tåle at skulle stå som leder af det. Og han trak sig ud af IPCC, fordi han sagde, at behandlingen af stormaktivitet bygger på præfabrikerede agendaer og er videnskabeligt upålidelig. IPCC's 2021-rapport, prøv at lægge mærke til den. Oversvømmelser, tropiske cykloner og tørke optræder ikke hyppigere end tidligere, og det samme gælder tornadoer og storme. Og det er ikke noget, man læser i avisen. Det kommer ikke frem. Tværtimod bygger det hele på, at der bliver flere storme, og at havet stiger meget, meget voldsomt osv. Hvorfor oplever vi vejret så ekstremt? Vi indoktrineres jo med påstanden om, at det er ekstremt. Hver gang det bare regner en lille smule over, så er det ekstremt. Altså, jeg havde nær sagt, bare det blæser lidt, så bliver den koblet navn på.
så videre. Og det, på den måde bliver det jo, og det er jo ikke så heldigt. Det kan også være, at man generer nogen. Og så har vi jo indrettet hverdagen, som om klimaet det er stabil. Det er ikke stabil. Man mangler respekt for klimahistoriske fakta. Roskilde med Bodilstormen, hvad det var, 2013, ikke? Det er et rigtig godt eksempel. Med den vandstand, alle de ødelæggelser. Præcis samme vandstand og stormsituation, kontekst, havde man 1. januar 1921. Der var der ingen overskrifter. For der var der ikke nogen sommerhus, der lå nede i de oversvømmelsestruede områder. Man mangler respekt. Man skal gå længere tilbage i tid for at gardere sig. Og så er nyhedsmedierne jo også blevet effektive. Ikke? Altså, jeg mener, da jeg var barn og så videre, jamen sneen der, ikke? Ja, det er rent, det sned jo. Ikke? Det nåede jo helt op til knæene. Man skal bare tænke på, at dengang var knæene jo så lidt længere ned mod. Men bare der er et eller andet, der sker et sted, så står der en journalist derude og holder på hatten, og vi får at vide, hvor slemt det er. Så der er de er blevet ekstremt effektive. Det her billede, det skal vi lige. Washington Examiner, 30. oktober 2021. Patrick Moore, der var medstifter og tidligere præsident for Greenpeace, han har forladt bevægelsen. Han er nu direktør for The CO2 Coalition. Så den beskæftiger er en organisation, der beskæftiger sig med fordelene med CO2. Han udtaler selv der, at fossile brændsler der, det er den bedste energi for at skabe civilisation og øge vores levestandard og vores livsvilkår. Ganske interessant. Så EU-kommissionens formand, kunne vi jo se, Ursula von der Leyen, hun bad her for et stykke tid siden de rige lande om at skrue op for klimabistanden. Og nu skal vi jo tænke på Maurice Strong. Fordi Maurice Strongs utopiske plan, den lod sig altså realisere ved at etablere klimakrisen. Og der er det vigtigt at skelne mellem klima, eller mellem klima og miljø. Miljøet kan vi gøre noget ved, og det er simpelthen så vigtigt det der. Fordi nogle gange, når nogen bliver interviewet, jamen altså, så er det med plastik og så videre, det der CO2 og plastik, ikke? Og så videre. Skelne mellem det, pengene kan bruges meget, meget bedre på et rent miljø. Så der er altså ingen klimakrise, der er ikke noget nyt under solen, og som professor kollega skrev til mig, i fremtiden vil du høste palmer, nu en røvfuld. På forhånd tak.